Alle elever har ret til et godt læringsmiljø, så mulighederne for at udvikle sig, være godt tilpas og lære noget er til stede. For at være sikker på, at du som elev og I som hold trives, er det derfor besluttet, at elever på landets erhvervsuddannelser skal besvare en række spørgsmål i en årlig trivselsmåling. Besvarelserne bruges til at indsamle viden om trivsel på erhvervsuddannelserne, som kan bruges til at forbedre trivselen på din skole og til at følge udviklingen i hele landet. Trivselsmålingen er et spørgeskema med en række spørgsmål om, hvordan du har det på din skole. Det handler for eksempel om, om du kommer godt ud af det med dine holdkammerater, om du er glad for din skole, om du synes, at lærerne er gode til at forklare tingene, så du forstår dem. Trivselsmålingerne gennemføres ude på de enkelte skoler. Dine og de andre elever svarer til sammen til statistikker og tabeller for dit hold, hele din skole og på landsplan. Din lærer og andre på din uddannelse kan derfor kun se svarfordelingerne på hold- og institutionsniveau. Dit uddannelsessted og din lærer har altså ikke adgang til at se, hvad netop du har svaret. Men målingen er et vigtigt bidrag til at afdække områder, og der er brug for en særlig indsats og opfølgning i forhold til, hvordan I har det fagligt og socialt på din uddannelse. Alle dine svar behandles fortroligt af dem, som laver tabellerne, og med respekt for dit privatliv. Det betyder, at du roligt kan svare ærligt på alle spørgsmål. Der er heller ikke nogen rigtige eller forkerte svar. Det er vigtigt, at du giver udtryk for det, du oplever, tænker og føler. Fordi din lærer eller andre på skolen ikke kan se dine svar, betyder det også, at hvis du har brug for at tale med nogen om, hvordan du har det, så er det vigtigt, at du selv tager kontakt til en lærer, en studievejleder eller en anden person, som du har tillid til. Det er vigtigt, at vi som samfund følger med i, hvordan unge trives på deres uddannelse. På den måde kan vi få viden om, hvordan vi skaber de bedste rammer for at have det godt, mens man lærer. Både nu og i fremtiden. Dine svar på trivselsmålingerne hjælper os med netop det.